Vi er herinde. Så står vi. Så lige af. Så kan du komme op ind i gangen. Okay. Kom så, Mike. Hvad er det for noget? For noget trækker. Få den i bøjlen her. Ja. Må jeg gerne se? Nej, jeg skal ikke se det lige nu. Den anden. Hvad er det for en rytter? Vi redder lige ind i soveværelset. Hey, lige. Rider du ind i stuen? Ja. Mor! Soveværelset. Jeg er sådan den Sig mig lige. Kan I komme ud? Kan I lige komme ud fra stuen? Så går det sne Ja, Hvem er det, der rider rundt ind i huset? så holder vi. Skal I have en tur? Ja. Wow! Det var den forkerte side, hva'? Ja. Kom der. Hvad er det for nogen, der rider ind i huset? Hold dig godt fast. Kan du lige komme ned med dig? Nej. Nej. Hvad er det for nogle frækker der? Mor, op derinde. Vi må ikke ride ud i køkkenet. Ja. Nej, det er kun Hvad her, er hvor vi det for skal... en hest? Nej. Sig mig lige. Hvad er nu det? Nej. Og han laver pølser herinde. Hvad er nu det for noget? Kan I komme ud? Freja. Kan I komme ud? Freja. Ud med jer. Skal vi ride ud? Ja, det må. Nej. Hold da, så blev vi herinde. Stop.